behøver ikke opgive dit navn, fordi vi er lige til. Jamen, jeg valgte bare at gøre det for sjov. Bare i orden. Jeg har ventet i 6 minutter på at få fat i jer. Ja. Og jeg er virkelig ked af det lige nu. Tak. Det er på grund af, at jeg ikke rigtig kan sove om natten, og... Fordi... Der er spøgelser, tror jeg. Men hvor gammel du er? 13,5. Og hvor længe har du haft det? Det er sådan jeg gik i 0. Okay. Og hvad er det, du oplever? Dæmoner. Ja. På hvilken måde? Jeg ser dem bare nogle gange, når jeg skal falde i søvn, og så... Det er ikke sjovt, mand. Hvordan? Det er, når jeg skal sove. Ja, og hvordan ser du dem så? Det er bare nogle gange, så føler jeg, at de kommer. Nej, det tør jeg ikke. Jeg synes, det er uhyggeligt at snakke om, hvis du nu kan høre det, dæmonerne. Og min far kan ikke lide mig. Fordi at nogle gange er det juleaften. Så tager han alle mine gaver. Og det er bare ikke sjovt, det er. Det var på syv. Kan du heller ikke lide mig, eller hvad? Det er da nogle gange. Jeg har en storesøster. Og så når det er juleaften, så får jeg ikke lige så mange gaver, som hun gør. Nej, det har ikke noget at gøre med, der er forskel på priser. Jeg kan da ikke huske priserne. Så nej, det kunne godt være, at det havde noget med det at gøre. Ja, det kunne det godt. Jeg har det bare ikke så godt for tiden. Nej. Nej. Hvordan tænker du, at jeg måske kunne hjælpe dig med at få det bedre? Det ved jeg ikke. Jeg spiller ret meget computer. Ja, og det er noget, der gør dig glad? Ja, nogle gange. Ja. Når jeg vinder inde i Counter-Strike. Er det noget, du spiller sammen med dine venner? Nej. Er det over nettet, du spiller? Ja. Spiller man så ikke mod andre? Jo, jo. Ja, men de driller mig nogle gange. Nogle gange, når det ikke går så godt i en spil, så kan de godt finde på at kalde mig silver. Og jeg er ikke silver, jeg er gold nummer 4. Inde i Counter-Strike. Okay. Hvad må jeg lige spørge, hvad hedder du? Hvad hedder det? Må jeg bare godt kalde dig Marianne? Det må du godt, ja. Okay, Marianne, du lyder rigtig sød. Det er jeg glad for. Hvad siger du? Det er jeg glad for. Ja, du hjælper mig lige nu faktisk. Men jeg kan godt lide at spille computer, det hjælper mig nogle gange med mine problemer. Ja, hvordan hjælper det dig? Det er når jeg er sur på min far, og bare har lyst til at skære ham over. Så går jeg ind i Counter-Strike. Hvor du er alene med din far? Nej. Jeg ved ikke lige, hvad min mor hun er på arbejde. Du har ikke nogen? Jo, du har nogle store? Ja, hun er flyttet hjemmefra nu, så det er dejligt, så får jeg lige så mange gaver, tror jeg. Fordi så holder hun bare jul et andet sted.